og velkommen til en ny video. I dag sidder vi herinde på Freakyville og skal til at spille noget Factions. Og ja, altså vi er allerede gået sådan en lille smule i gang herinde. Og altså vi har lige skaffet lidt siden sidst. Vi har skaffet lidt mad. Jo. Og det her, det bliver en Faction-serie, som der bliver sjov at spille på. Og hvad skal vi egentlig lave her? Hvad skal vores mål være med den her Faction-serie? Vores mål i måske de seneste 2 afsnit er at få lavet en Faction, selvfølgelig. Ja, vi skal først lige have lavet... Og vi regner med, at vi laver den under jorden. Ja, det tror jeg, vi gør. Vi går bare herned og bygger den. Så kan I, hvis I har lyst, så kan I også lige skrive i kommentaren, hvad I synes, at vi skal lave. Eller jeg har ikke lige lyst til at lave hus her, fordi der er så meget sand. Der er jo nærmest kun sand i de her baner. Ja, men vi går bare lige lidt længere væk, fordi til at hente der var lidt... Jeg har taget en speed potion. Behøver jeg jo. Der er noget herovre. Vi bygger hus herovre. Vi går også ned i jorden. I kan bare lige skrive i kommentaren, hvis I siger et eller andet, vores mål skal være med den her serie, et eller andet, I vil gerne vil se, vi skal prøve at gøre. Så kan I bare skrive det. Ja. Sorry, hvis I kunne høre den der baggrundslyd. Det er bare lige min hund, der larmer. Okay, nu fortæller jeg lige hemmeligheden. I ved godt, at jeg har stoppet ostemad.dk, men det er jo fordi, at jeg skulle lave den her kanal her, og jeg synes ikke, ostemad.dk var sjov mere. Ej, drømme. Ja. Og så har jeg så lavet den her sammen med min gode ven. Vi skal hedder Combo Place, og ja, håber I kan bære over med det. Ja, I kan lige... Nå, skal vi gå i gang med at bygge? Jeg skaffer lige nogle sten. Ja, hvis I kan høre nogen, der kommer lige nu, så er det bare lige min far. Bare ned som ingenting. Jeg prøver lige at se, med... Jo, vi kan bygge bare ned. Det er min mus, den er lige fucked. Der ligger en blok til dig. Hvor er du henne? Jeg tager bare begynder at bygge ned, og så bare så skaffer lige der, tager alt det her kul. Men ja, så det her kul, det kan vi jo bruge til at lave frafler og sådan nogle ting med. Jeg vil også rigtig gerne have. Og de her afsnit, de bliver 10 minutter lange, fordi det er det eneste, vi kan filme lige nu. PT. Men ja, det tror jeg, vi gør. På en eller anden dag, så får vi, så vi køber vi Bandicam. Og vi kan leve med det. Nå, jeg kommer hen. Du skal lige blokke for den begge to. Du skal lige smadre den lidt over, og smadre den der. Hvor er du? Den. Nå, men ja. Det shit. Det bliver Ej, det har du. Men jeg tror, vores egen mission med det her, det er så fast. Stop med det. Jeg prøver at gå ud og ind igen. Undskyld, hvis jeg lige gik ud, men det var lige nødt til at blive nødt til. Men ja, jeg tror vores egen idé med den her serie, det er, at vi skal flække Enderdragen. Det er vores plan med det her, hvis vi overhovedet kan det. Ja, men det er vores plan med den her Factions. Det er den aller sidste mål, vi har. Det er at flække dragen. Så jamen, det kommer nok en hel masse afsnit, inden vi får dræbt den. Har du noget træ? Det ved vi ikke. Jeg har brug for noget. Skal vi gå henover på din egen plads? Så jeg ikke lige falde med ud.
Okay, jeg begynder at bygge huset nu. Jeg begynder bare at grave et kæmpe. Hvor langt skal vi ned? Men skal vi ikke bare bo heroppe, og så har vi en mine jo? Fordi hvis vi går for langt ned, så bliver vores hus fucked. Jamen, det er jo meget. Det bedste at bygge det ned med bedrock. Og guld. Til jern, tror jeg. Nej, jo, det ved jeg ikke engang. Guld eller jern. Den her tekstur, den skifter lige efter, fordi at den forvirrer mig lidt. Så jeg er nede ved bedrock. Eller, så vi bygger en lille smule op, fordi så kommer det der jo. Bedrock, og skal vi ikke bygge der. Men vi er flat bedrock. Med factions. Nå, det er jo det der helt mere. Det er hvis vi vil lave sådan, hvad hedder det, obsidian væg. Så det er sådan, måske dobbelt, når vi får noget mere obsidian. Og ja. Så ja, når vi skal bygge det der, så håber jeg ikke, vi bliver rated. Men det tror jeg ikke engang, vi gør, fordi det... Vi bygger sådan en obsidian kapsel, nærmest, kan man kalde det. Og så får vi... Så vi ikke lige blæst rundt i luften. Jeg har fundet en guld. Det bliver virkelig rigtig for hun at falde ned i hovedet på os. Det er vores gang. Men altså, jeg tror, at det her, vi bygger nok huset off-cam, fordi det tror jeg ikke lige er så spændende at kigge på. Altså til næste afsnit, der har vi nok bygget huset. Ja. Så ja. Skal det ikke være sådan en lille smule større så? Er det fint? Jo, sådan her så jeg bare. Og så kan vi slå sådan der, fordi vi har heller ikke så meget obsidian. Jeg har kun 2 stacks. Du kan også til 2 stacks. Jeg har tænkt mig at købe meget herinde. Bygger du lige komme hen til mig? Jo. Ja. Skal det alt der jern? Der er sådan lidt fucked herinde. Jeg ved ikke rigtig. Du kan ikke komme hen til mig. Hvad er det? Men jeg kan gøre noget. Jeg prøver at logge ud og ind, ligesom jeg gjorde. Nå, men det er fordi der var en blok i hovedet på mig. Nå. Så vi stopper afsnittet lige om lidt. Ja, det synes jeg det. Men jeg håber I giver det her afsnit et like, fordi at så ved vi at vi skal lave mere af det her. Måske jeg kan sætte faklerne udenfor, fordi der kommer til at være lag. Ja. Men ja. Bare smid et like, så ved vi at I gerne vil se mere. Eller skriv i kommentaren. Ja. Vil du have noget med? Ja, man skal sådan. Hold det her redstone her. Vi laver lige sådan en oven her. Så de er sådan lidt dumme. Vi tror at de kan flække vores vaccine. Jeg har bare obsidian. Ja. Og det tager nok lidt tid, før der kommer en ny faction-serie op. Fordi vi skal nok lige bygge huset. Ja, det tager lidt tid. Kommer nu måske senere i dag, tror jeg. Har du et crafting? Ja, men det var egentlig det. For hvorfor trykker jeg altid på den der? For den her gang. Altså, jeg håber I at I kunne lide det her afsnit. Ellers så ses vi bare i næste video. Hej hej.